Martin Andersen Nexø er født på Christianshavn den 26. juni i 1869 og døde den 1. juni 1954 i Dresden. Han blev 84 år gammel. Hans mor og far hed Helene Christine Mathilde Mainz og Hans Jørgen Andersen. Nexø blev født som den fjerde i en søskende flok på 11. Nexø har haft 3 koner og har i alt 10 børn. 8-årig Martin Andersen Nexø flyttede med resten af familien til Bornholm. De boede i et fattigt miljø. Nexø kom stadig på højskole og blev udlært håndværker, som næsten alle andre forfattere i den tid. Nexø var meget lige til og sagde sin mening. Han var ikke en mand, man skulle diskutere eller sige imod, for han var en mand, der ville have ret og have sin vilje. Nexø var til sidst en udskilt person i Danmark, fordi han ikke kunne holde sin mund. Nexø var en meget imødekommende, venlig og hjælpsom mand. Nexø var midtpunktet, når han var til stede. Man kunne ikke undgå at lægge mærke til ham. I hjemmet var hans børn stærkt opdraget. Nexøs børn kunne komme til ham med alt. Han var en god far. Nexø var en forfængelig mand. Han mente selv, at et godt udseende var med til at skabe respekt. Nexø var en meget stor forfatter, ikke kun i Danmark, men også i Tyskland og Rusland. Som forfatter var han grov og ligetil. Som forfatter var Nexø fantastisk til at udtrykke sig billedligt. Nexø blev talerør for den lille mand. Det kan man se i Flyvende Sommer og Murene, hvor hovedpersonerne er fattige arbejdere. Som politiker var Nexø først socialdemokrat, men siden 1918 var han kommunist. Nexø var en stor og hyldet person i Sovjet og DDR. Det kunne man se til hans begravelse, hvor der kom mange taler fra kommunister. Nexø var nødt til at flygte til Sverige under 2. verdenskrig på grund af sin politiske overbevisning. Før han flygtede, holdt modstandsfolk vagt foran hans hus for at forhindre angreb. Nexø kom tilbage til Danmark i 1945. Den røde tråd i hans liv var, at han var talerør for den lille mand. Nexø var dog mere almuens talsmand end industriarbejdernes. Han repræsenterede noget nyt. Der var næsten altid modstand mod Nexø, fra borgerskabet og fra det pres, der lå i hjemmet. Et portræt af min oldefar, den film, giver meget indtryk af, at Nexø var ligesom den grimme ælling. Han var anderledes end de andre, og derfor skulle kanøfles. Det vil sige, altid blive omtalt med negative ord, nedladende ord og grove ord. Og det var meget med hans udseende, sprog og holdninger. Meget af Nexøs kommunistiske sind, samt hans grove og ligefremme personlighed, finder man meget i hans tekster. I Nexøs tekst Flyvende Sommer finder man for eksempel, hvordan underklassen skal have en anden måde at blive undervist på, end dem i overklassen. Dengang mente han, at børn ikke skulle gå i skole, men de skulle lære at klare sig selv. Drengene, som pjekker i teksten, er i overført betydning et oprør mod kapitalisme. Der viser teksten, at Nexøs egen holdning er mod kapitalisme, fordi han selv er kommunist. Børn vil undgå den onde kapitalisme ved at sætte sig ind i klassen og spille død. Folkeskolerne hjernevasker børn, sådan at de bliver lovlydige samfundsborgere, der kender sin plads. Alt i alt var Martin Andersen Nexø en stor forfatter og en videnskabelig mand. Han brændte for det, han lavede. Han var kommunist og talerør for almuen. Han var illeset i Danmark, men meget værdsat i Sovjet. Han var en grov mand, som sagde sin mening. Han var anderledes end resten af folket. Almuens lykkedrøm er et emne, der går igen i flere af Nexøs romaner. Begrebet dækker over den jævne fattige mands ønsker om en bedre tilværelse og større personlig frihed og rettigheder, og dækker over den mur, der var imellem rig og fattig. Ønsket skal i de fleste tilfælde opnås ved en større proces, såsom en udlandsrejsende eller lignende, præcis som med Pelle Erobreren, hvor almuens lykkedrøm består af både Pelle, Eriks og Lasses drøm om at drage ud til det forjættede land. Dog går drømmen kun i opfyldelse for Pelle, fordi han er den eneste, der er held til det, men ingen har jo sagt, at drømmen vil gå i opfyldelse, eller at det bliver spor let at få den til det. Det er nok det, Nexø blandt andet vil fortælle. Den historiske samfundsmæssige sammenhæng. Romanen blev skrevet omkring år 1900 og udspiller sig på samme tidspunkt. Det var en tid, hvor fagforeningen og arbejdsbevægelsen så småt begyndte at blomstre op. Det var samtidig en tid, hvor de fattige arbejdere ville gøres op med deres rige arbejdsgivere. Mange var præget af frihedsidealer og drømme, blandt andet om det store land i vest, USA.
Pelle Erobreren bærer tydeligt præg af disse idéer. Hele filmen igennem er der konstant konflikter og uoverensstemmelser mellem arbejdsgiveren og arbejderne, som gør det op med de usle kår, han forsøger at pålægge dem. Historien udspiller sig på en selvejergård, som tilhører den mellemste klasse omkring år 1900. Gården, som ligger yde placeret i landlige omgivelser på Bornholm, ejes af gårdmanden Kongstrup. Som det var skik på denne tid, bor rigmand Kongstrup forholdsvis luksuriøst, mens arbejderne lever som rotter i en møding, altså sover og lever de næsten som dyr. Det er under disse kår, Palle og hans far Lasse må leve. Palle ankommer til Bornholm som 7-årig med sin far, efter de har hørt rygter om Danmark som værende et mulighedsland. De ankommer med forventninger om guld og grønne skove, billig snaps og høje lønninger, men bliver i stedet præsenteret for en iskold mur af svenskehed og modvilje mod at ansætte dem. Dog lykkes det dem at anskaffe sig et job på Stengården, som på grund af fruen på gården kaldes Ulykkesgården. På gården har Pelle allerede fra starten svære kår. Han bliver mobbet i skolen og på gården, og har i det hele taget store problemer med at falde ind i det danske fællesskab. Men hans standhaftighed og intelligens får ham dog sidste ende reddet. Han lærer hurtigt at læse, og skrive og tale dansk, og er desuden meget handlekraftig og lidenskabelig. Med hensyn til opnåelse af sin store fremtidsdrøm, turen til Amerika, hans lidenskab for frihed og et bedre liv, ses blandt andet ved hans træsnitteri af drømmeskibet til Amerika. Selvom hans drømme er fjern, bibeholder han dem under hele sit ophold på Ulykkesgården. Et kendetegn for Palle er, at han i modsætning til andre glædende normer for fattigfolk rent faktisk gør noget ved sine drømme og planer, og ikke blot nøjes med at snakke om dem. De andre er bange for at blive lovløse. Det gælder både med hensyn til drømmen om Amerika og komplottet mod forvalteren, og sætningen "tænk på øvrigheden" er den undskyldning for ikke at tage affære. Romanen Pelle Erobreren er delt i 4 bind, Barndom, Lærer, Den store kamp og Gryet, udgivet imellem 1906 og 1910. Det er første delen af romanen, der er blevet filmatiseret i 1987 af Bille August. Romanen er skrevet i det folkelige gennembrud, som er mellem 1900 og 1914.